det startede med lige her før jul, at igennem længere tid har haft nogle små pletter af eksem. Jeg installerede en app og ringede så op, og så hjem kom kontakt og havde en samtale på min mobiltelefon. Ja, kan du tage kameraet lidt længere tilbage? I løbet af cirka 10 minutter eller sådan noget, havde han konstateret, at det var det og det eksem, der skulle den og den salve til. Og det var sådan lige med at finde tid og lyst til at sætte sig ned i lægeklinikken. Så det var stadigvæk en god løsning og en nem løsning. Også på daværende tidspunkt var jeg tryg i det, fordi det var jo sådan set ligesom at sidde over for en læge, bare virtuelt på en skærm. Var det ikke sådan en banal ting som det her, ville jeg stadigvæk gå til læge og sidde over for lægen, men om det var er det en rift eller sådan små banale ting, der synes jeg, det er et godt supplement.